Jeg har kigget lidt på nettet, og hvad for en bil synes jeg skal købe. Skulle du bare købe en iPhone, mand? Dum. Ja, det er dumt at købe en iPhone. Overpris. Standard. Køb Samsung i stedet for en LG. Jamen, jeg har jo mit æblemærke her. Ja, men du køber Samsung, det er 7'eren. 5,5 tommer AMOLED display og 4 GB RAM. 128 GB udvidelse. Masser af gode ting. Altså, det var meget bedre end en iPhone. iPhone, det var dyrt. Det er dumt at købe en iPhone. Så vil ikke tage en tid. Hold da. Jamen, det man kan sige, Emil, det er lige nu, du er i gang med problemerkendelsen. Det har du været igennem. Du har smadret din telefon, og du har informationssøgt, du har været på nettet og kigget noget, ikke? Og så har du vurderet de alternativer, som vi har kommet forslag til dig, ikke? Jeg kan ikke finde ud af det, fordi altså, min disponible, altså jeg har jo ikke så mange penge, så jeg tænker ikke, at min rådsbeløb er jo rigtig smart. Ja, men det er jo så der, du bliver nødt til at trække nogen fra. Ja. Så du er nødt til at tage en købeslutning. Og så derefter så må du komme ind på noget efterkøbsadfærd, og så vurdere, hvor langt godt købe. Du har 14 dage til 2 ret, hvis det er. Jamen, tror du, der er nogen, der kan have en indvirkning på mit køb? Jamen det har Christoffer og jeg jo, altså. Vi har. Jeg kan rigtig se, så har du selvfølgelig selv, hvem er der stedet, ikke? Har du spurgt dine forældre? Sgu lidt. Mine forældre er døde. Ja. Men Emil, hvad er dit behov for at købe din telefon? Altså er det på grund af dine venner, eller er det på grund af dig selv? Altså, mine venner er lidt begrænset, så jeg tænker lidt, det er måske noget fysiologisk behov for, at jeg kan få lov til at sms med min mor og sådan noget. Ja, det er det jo så ikke. Fysiologisk behov, det er jo tag over hovedet, mad og sådan noget. Det er jo ikke noget telefon, eller? Jamen, jeg er jo rimelig afhængig af det, skal jeg tænke på. Jamen, så er det bare et ego-behov. Hvad nu, hvis jeg bare ud i skoven eller sådan noget? Det er jo behov for tryghed og sikkerhed. Altså, men du er jo aldrig ude i skov. Du er altid hjemme. Ja. Ja. Man kan også snakke om det selvrealiseringsbehov, men det er det ikke helt for dig. Det er heller ikke det samme liga, fordi selvrealisering, det er jo hvis du tog ud til faldskærmsudspring eller klatrer i bjerge og sådan noget. Det gør du vel ikke rigtig velvildt. Men hvis jeg nu køber med guldbed, sådan noget. Guldbedlagt. Ja, men har du råd til det? Ja, altså... Altså, jeg har ikke så mange penge, men altså... Nej, guld er dyrt egentlig. Er det? Ja, rigtig dyrt. Nå. Så det er jo det meste, det kunne behøve, ikke? Du gerne vil have dig en god telefon. Jo. Ja. Ja. Det. Jamen, man kan sige, Emil, hvis angående hvis du tager med dyr, altså så dyr er det heller ikke. Hvis du købte en bil til 100.000, så er telefonen ikke så dyr. Så vil det være vildt, altså du køber dyr, men det er lidt dyr i forhold til telefonen, så dyr er det heller ikke. Nej. Men ved jeg ikke, hvis du nu er rigtig dyr, kunne det så ikke være sådan noget selvrealisering? Ikke rigtigt. Altså, du er ikke ude på klatreturene. Du bruger mange penge på noget, som du måske ikke bruger lidt på, kan man sige. Ja. Jeg tror, jeg er lidt mindre. Hey gutter, man, prøv at se, jeg har fået sådan en ny mobil. Ja, det er den der iPhone 7. Det er sgu ikke iPhone 7, det her. Fucking dumt. Det sagde ikke sgu hjælp. Det var ikke kun 7.000 for den. Hvor er du dum? Hvorfor? Hvad så? Aldrig købe en iPhone igen. Altså, jeg har tænkt på at købe den her iPhone 7, der kommer. Det er virkelig, der er lige begyndt her. Kan du bare lige sammen